Hej. Så har vi startet med døgnet. Det har været en rigtig intens start og rigtig hektisk, men nu er der ved at komme lidt ro på. Som I kan se lige i øjeblikket, så har vi en stor historie øh, om den 7-årige dreng, Jakob, som er blevet fundet nede i Holland. Og vi har en masse spændende kulturstof og et rigtig spændende interview med Jørgen Leth om Mads Bryggers film Ambassadøren. Øh, Så det er det, der er spændende lige nu. Så gå ind og få en masse klik ind på vores hjemmeside. Senere i dag, så kommer der to spændende artikler om Syrien. Der er en syrisk venskabsforening, som fortæller lidt om, hvordan billedet er nede i Syrien. Og så har vi et interview med Nasser Carter, som kommenterer lidt på det. Så kom ind og læs lidt nyheder.